Hvad er det her for noget lort? Prøv, hvad fanden er det for noget... Hvor fanden er rocken henne? Hvad fanden er det for noget stille musik? Synes du ikke, det er fint nok, da? Det der skulle der ingen, der gider at se på. Hvor fanden er alle ræset henne? Forfra igen. Du er nødt til at starte forfra. Det skal være noget andet musik. Ikke det der.